er altså ikke så underlig. Jeg er ikke så underlig. Det er jeg faktisk ikke. Get jazzy on. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. You talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on them. You know the words to my songs. No habla English. Our conversations ain't long, but you know what is. I know what that girl them want. London to Taiwan. I got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man, but I won't lose no sleep on that, cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful, it's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, cause I'll never be with you. Vidste du godt, jeg ville forskrække dig? Jeg kom ud, og så ser jeg dig sidde og råbe, hvad er det? Jeg har nu fået katte i trance. Så er vi hjemme. Alle sammen. Ja, i dag skal jeg snakke lidt om økonomi. With my friends! We are not your friends. I dag der spiller Brøndby så mod FC Ø. Jeg elsker de der små poliser. Kom nu igen. FC Ø. Man tænker sådan, det er FCK, ikke? Men det er sådan FC Ø. Det var mega sjovt. FC Ø. Nu vil jeg vise jer. Nej. Til dig. Nu er du... Au, så fedt. Ej, hvad er det for... Ej, den knækker sikkert lige om lidt. Prøv at kigge ned på stammen, den knækker jo ikke. Nå, nej. Jeg så lige i mit... Bedste venner i modgang og medgang. Ja, hej Birk. Vi sidder og laver projektopgave lige nu. Og vi har ikke så mange idéer. Du sidder derinde.
en orange dør. Og jeg er ikke sikker på, om Per kommer. Ja. Men den her video skal altså også med i min fødselsdagsvideo, når du laver den. Måske hun begyndt på den. Nej, det er hun ikke. Jeg håber altså, hun laver en til mig. Det var altså ikke lige med vilje, og jeg er ked af, at I skulle se det, eller høre det. Det er i dag, den dag, du kom fra os. Hej Malibu! Tusind gange til det, vi fødselsdag. Jeg håber virkelig, du får en rigtig dejlig dag. Hvad så? Ja, det man altid siger, ikke? Gaver og kage, og ja, 14 år. Jeg kan ikke... Nå, det er for et stort... en god bare ja, vi er så i hemmelighed, så lavet den her video til dig. Og ja, vi håber, du kan lide den. Og vi er rigtig ked af, at du ikke er hjemme, så vi kan fejre dig. Vi kan fejre dig, men vi tænker på dig. Mental fejring. Ja, mental fejring. Du skal vide, at du er en helt speciel pige. You are beautiful. No matter where you go. Men ja. God dag, og vi we see you soon. Ja, vi vil fejre dig. Så fejrer vi dig. Ja. Okay. Det skal vi. Hej alle sammen, tusind tak fordi I så med i min fødselsdagsvideo. Jeg håber at I har nydt den, fordi jeg synes i hvert fald den var overdrevet god. Jeg synes bare den var så god. Jeg ved ikke helt om du laver en til mig endnu.